Hej og velkommen. Vi skal i dag kigge lidt nærmere på denne her. Det er HTC HD7, som kører Windows Phone 7. Og vi kan starte med at kigge lidt på selve telefonen. Telefonen, det er som sagt HTC, der har bygget den. Og den har en fantastisk lækker 4,3 tommer stor skærm. Og telefonen, den føles ekstremt velbygget. Her bagpå, der har vi et 5 megapixel kamera, 2 LED flash lamper og en kickstand, som er her, som kan bruges til, at hvis man ønsker at se film på bordet, så kan man sætte den op sådan her. Telefonen, den er som sagt solid bygget med en metal kant på her og plastik bagcover, men bagcoveret føles ikke specielt plastikagtigt. Metaldetaljerne går også igen hernede, hvor der er HD7 logoet og i kickstanden. På siden her, så har vi på den ene side har vi en volumen op og ned og en dedikeret kameraknap. På den anden side, der har vi ingenting. For oven her, der har vi tænd- og sluk-knappen, som sidder her. Og i bunden, jamen der har vi en micro USB-port og et mini jackstick til lyd. På fronten her, så har vi som sagt en 4,3 tommer stor skærm, og nede i bunden, der har vi nogle touch-knapper, altså en søgeknap, en Windows-knap og en tilbage-knap. Det er de dedikerede knapper, som der skal være på Windows Phone 7. Hvis vi kigger nærmere på selve indholdet, altså inde i telefonen, så synes jeg, at Microsoft er kommet et langt stykke vej fra deres tidligere styresystemer på mobiltelefonen, og så det vi har i dag. Jeg vil lige hurtigt kort vise jer nogle af de fede ting ved Windows Phone 7. En af de helt store ting med Windows Phone 7, det er People, eller kontaktliste-delen af telefonen. Som ser heroppe, så har vi en flise på telefonen her, som indeholder nogle kontaktpersonbilleder. Og disse kontaktpersonbilleder, de kommer både fra min Google-konto, fra min Facebook-konto og fra det, jeg har på selve telefonen. Hvis jeg trykker ind under den, så kommer jeg her ind under People, som fungerer lidt ligesom en telefonbog, hvor jeg kan se alle personerne, jeg har i min telefonbog. Men det smarte kommer her. Her der har vi What's New. What's New er faktisk lige, i hvert fald pt, Facebook-opdateringer fra dine kontaktpersoner. Og muligheden for at gå direkte ind under en kontaktperson, og så committe, og så se, hvad folk har skrevet. Altså simpelthen skrive en kommentar direkte på Facebook. Ideen er jo, at på længere sigt, jamen, så skal det her udvides til også for eksempel understøtte Twitter og lignende. Og vi kan gå videre her, så kan vi se nogle af de kontaktpersoner, man har haft noget at gøre med senest. Det er, sådan som People-hubben fungerer, og den er ret dynamisk og ret lækker. En anden ting her, så har vi mailprogrammet. Her der har jeg sat det op med Google Mail, og der kan vi se her for eksempel, man kan markere, og man kan flytte rundt, og man kan læse med mail. Og opsætningen af mail fungerer rigtig godt på telefonen. Interfacet er også ret simpelt og godt bygget op. Man kan dog undre sig over, at man har valgt, at når man åbner mailprogrammet, jamen, så bliver baggrunden hvid og teksten sort. Når du bevæger dig rundt i resten af telefonen, jamen, så er baggrunden sort og teksten hvid. Netop det her med baggrunden og den sorte farve og så videre, jamen det fungerer faktisk ret godt. Det er som om, at man hos Microsoft har besluttet sig for, at man vil prøve noget helt andet, end hvad andre laver i øjeblikket, hvor bling bling og transparente menuer og alt sådan noget er begyndt at være standarder og tage over alle steder. Her der har vi en typisk eksempel: sort baggrund, hvid tekst, og rigtig nemt at læse, og så er det så krydret med de her sådan små animationer, som faktisk fungerer rigtig godt. Tager et andet eksempel her, mail, som vi så før, var også bygget op, som du kørt fuldskærm med hvid. Her der er det, billeder. Så vi går ind og tager et billede her, vi tager et billede her, som vi ser her, og ind under der. Og der kan du pinch og zoom, som du kan på iPhone, og du kan flikke imellem dem, og du har den her nede, hvor du kan dele eller uploade. Selvfølgelig er telefonen også meget tæt tilknyttet til Windows Live, og her SkyDrive
som eksempel. Og det er selvfølgelig meget naturligt, ligesom MobileMe og iPhone hører meget sammen. Nogle af de ting, som man bliver rigtig glad for den her telefon, det er måden, den tilpasser sig. Jeg har været inde og kigge på billeder nu, så nu har den lagt et af mine almindelige billeder ind her. Og det skifter sådan hele tiden. Og det gør telefonen meget levende, at baggrunden faktisk er nogle af mine egne billeder og så videre. Det gør det lidt magasinagtigt at bruge telefonen, frem for på andre telefoner, hvor det sådan er faste baggrundsbilleder, man sætter. Et eksempel på en rigtig, rigtig fed app til Phone 7, det er IMDb. Og hvis vi starter den op her, det er nøjagtigt det samme, at contentet går igen, baggrundsbilledet, der matcher indholdet, og en hurtig måde, hvorpå man kan læse ting, og hvor ligesom indholdet bliver lidt magasinagtigt, fordi man ligesom scroller frem og tilbage her, hen over et dynamisk baggrundsbillede, og det er rigtig, rigtig nice lavet, og det synes jeg er rigtig fedt. Hvis vi skal kigge lidt på nogle af de ting, som ikke er så fed Windows Phone 7, så er det, at man kan godt mærke, at det her det er en version 1, hvor iOS på iPhone er nået til version 4, så er det her jo stadigvæk version 1.0. Som dansker er der ikke dansk sprog, der er dog ERO i tastaturet. Man kan få sat sin konto op, så man kan hente for Marketplace. Microsoft har dog lovet, at det vil blive åbnet op for danskere og andre europæere på et senere tidspunkt, så det må vi jo håbe. Hvis vi kigger på en af de ting, der irriterer mig allermest, så er det, at man ikke kan køre programmer i baggrunden. For eksempel har Microsoft lavet en MSN-app til telefonen, som jeg har hentet og været på Messenger, og fungerer rigtig godt. Men når jeg så lukker den ned, jamen, så lukker appen også, og så ryger jeg Messenger. Det har stort set alle smartphones i dag. Jeg tror ikke, jeg kender nogen. Altså iPhone kan det, WebOS, Palm Pre styresystem kan det, Android kan det. Det er nok lidt en fodfejl, at man ikke kan det her. Der er heller ikke copy-paste i telefonen. Det er også en ting, som jeg synes, der mangler. Man kan ikke copy-paste tekst imellem programmerne og sådan noget. Men Microsoft har dog lovet, at det kommer. Hvis man kigger på det alt i alt, så synes jeg, det er et ret spændende styresystem, og jeg har tænkt mig at bruge den her som en primær telefon i et stykke tid, for lige at virkelig få testet tingene igennem, og ikke sidde og sige alt for meget, uden at have testet den rigtigt. Men det er en spændende telefon, og jeg glæder mig til version 2, eller 2,5, eller hvad den nu kommer til at hedde, kommer, fordi jeg tror, der er rigtig godt potentiale i den her telefon. Styresystemet er i hvert fald ret lækkert bygget op. Man kan så diskutere, om man er til det her firkantede, knap så fancy interface, som man kender det. Jeg synes dog, det er forfriskende med et interface, der er anderledes og bygget godt op, som vi kan se her. Lidt specielt, men fungerer ganske udmærket. Men potentialet ligger nok mere i, hvad det kan blive, end hvad det er lige nu. Så jeg håber, I vil se med på et senere tidspunkt, hvor vi forhåbentlig enten gennemgår en ny Windows Mobile telefon, eller en opdateret version af softwaren på den her. Tak skal I have, og vi snakkes ved. Hej!